Hej. Hej. Hej, hej, hej. Vores mob arena. Okay. Må jeg starte den? Fuck, der er mange skeletter. Der er godt nok mange skeletter, hva'? Fuck, der er mange skeletter. Oh, shit. Jeg nakker dem. Hvordan kan I være, der er så mange skeletter? Fuck, der er mange skeletter. Jeg mister slet ikke noget liv. Jeg mister kun et halvt liv hele tiden. Fordi jeg bare havde opgraderet rustningen til du. Pisse meget sygt jo. Og mit sværd, det er looting, eller hvad fuck det hedder, jeg ved det ikke. Og der var pisse mange skeletter, der var. Jeg løber rundt og tager alle de her looting ting, eller hvad fanden det hedder. Vi har pisse meget klart den. Hvorfor gider den her zombie? Eller skal det ikke dø? 2 sekunder, ikke nu. Jeg skal lige hurtigt se, hvor mange ting jeg fik af dem. Jeg fik 1 stack arrows. 2 stack arrows. 2 stack bonus. 13 guld nuggets og 25 rotten flesh. Og så fik jeg også 17 arrows mere. Nej, 2 sekunder, ikke nu. Ikke nu. Jeg skal lige hurtigt gøre noget her i game mode. Jeg skal bare lige hurtigt sætte de her ting herinde. Hvad? Nej, jeg skulle bare lige sætte de her ting herinde. Procent. Okay, kom så. Nej, prøv lige, jeg skal lige høre det her min game mode 0. Sådan der. Okay, hvad fanden er det? Fuck, der er mange zombier allerede. Seriøst. Prøv at kigge, hvor mange zombier der er her. Hvad? Nej, ikke endnu. Vi har det lige så sjovt. Fuck, der er mange monstre. Prøv at flyve op og kigge. Tror du, vi klarer det her? Det er bare monstre. Har du slukket for den? Prøv lige at flyve, seriøst, prøv at flyve op og kigge, hvor mange monstre der er. Bare lige sådan hurtigt. Bare lige sådan hurtigt, prøv at flyve op. Larmer det meget? Jeg vil lige hurtigt prøve at musik. Fuck, så gik min helt i lag, den gjorde. Nej, sådan der. Shit, det lagger meget. Hvordan kan det være, der kan komme så mange? Ja.